Vi skal prøve at se lidt nærmere på spænding, strøm og modstand. Udgangspunktet er, at vi har et batteri. Det er det, jeg har tegnet herover med en positiv og en negativ pol. Hvis vi skal tegne det som en del af et strømkredsløb, så vil det se sådan her ud. Med en lang streg og en lidt kortere streg ved siden af. Ofte så skriver man også lige plus eller plus ved den ene eller anden. Så kan vi tegne en ledning på. Det kan være, at ledningen går over til en pære eller en lampe. Sådan her. Lad os lige få edet med. Og så går den tilbage igen til batteriet. Så det er et meget simpelt kredsløb. Det vi så kan bruge til at beskrive det her kredsløb, det er noget med en egenskab af batteriet. Det er spændingen. Det er noget, man måler fra plussiden af batteriet ned til minussiden. Og det fortæller noget om, hvor meget batteriet prøver på at få en strøm til at løbe. Spændingen bliver målt i volt, og ofte så benævner man den U. Så udover det, så i det man laver det her kredsløb, så vil der begynde at løbe en strøm igennem den, fordi batteriet vil gerne have strømmen til at løbe. Ledningen giver mulighed for at løbe igennem lampen. Der sker et eller andet i lampen, og så løber strømmen tilbage til batteriet. Og størrelsen af den her strøm, måske lige stå rigtigt, strømmen bliver målt i det, vi kalder ampere. Og normalt så betegner vi den i. Og så er der en meget kendt sammenhæng mellem strømmen og spændingen i kredsløb, som også involverer den elektriske modstand. Og den sammenhæng vi er ude efter, det er ohms lov. Modstand, det bliver så målt i ohm. Og ofte så bliver den bare benævnet R. Der er egentlig også et specialtegn for den her elektriske modstand. Cirka sådan her ud. Godt. Og volt, det er bare et V, og ampere, det er A. Godt. Så har vi egentlig det, vi skal bruge. Og Ohms lov. Har så den her form, der hedder, at U er lige med R gange I, altså spændingsfaldet, er lige med modstand gange strømstyrke. Og jamen, vi kan prøve at tage et eller andet eksempel. Hvis vi har et batteri herovre, der leverer en spænding på 10 volt. Vi så kører strømmen igennem en elektrisk modstand. Det kan være en pære, det kan være et varmeapparat eller alt muligt andet. På, lad os sige, 5 ohm. Så kan vi være interesseret i at finde ud af, jamen, hvad er strømstyrke. Og det kan vi så umiddelbart finde ud af ud fra tegningen. Vi finder ud af, at spændingsfeltet det er de her 10 volt. Vi finder ud af, at modstanden det er 5 ohm. Det er det, vi ved fra opstillingen. Og så ved vi også, at Ohms lov gælder, altså at U lige R gange I er opfyldt, så kan vi isolere I. Så når vi frem til, at I må være givet ved U delt med R, og så kan vi indsætte de værdier, vi kender, nemlig 10 volt
5 ohm. Og så regner jeg ud, at strømmen må være 2 ampere igennem det her kredsløb. Så langt så godt. Så har vi fundet ud af, jamen, hvad er strømstyrken igennem et kredsløb. Det kan man så prøve at regne på lidt mere kompliceret kredsløb. Og der prøver vi lige at tegne en op her nedenunder. Igen spørgsmål, hvad er strømstyrken? Så ligesom før har vi batteri. Vi kan bare sige, at den er på 12 volt. Og så har vi taget to modstandere koblet op her. Så skal vi egentlig bare lige have koblet tingene sammen. Så langt så godt. Vi kan sige, at begge to har samme modstand. Hvis de har en modstand på 6 ohm hver, så kan vi prøve at finde ud af, hvad er strømstyrken gennem batteriet. For batteriet, der sidder herovre, sørge for, at strømmen skal først eller skal gå igennem den ene modstand, og der er noget andet strøm, der så kan gå igennem den anden modstand. Og skal man finde ud af, hvad der eller hvor meget strøm der går, så regner man først ud af, hvor meget strøm går der igennem den ene modstand, og så finder vi ud af, hvor meget strøm går der igennem den anden. Og så lægger vi de to sammen, for strømmen kan følge den her vej. Sådan her. Og så tilbage til batteriet, eller den kan også gå den her vej. Altså, den, hvilken vej den følger ved forgreningen, det er op til strømmen selv. Og hvis vi skal måle, hvor meget strøm, der går igennem ledningen herop, jamen så er det både den strøm, der går igennem den første modstand, og den strøm, der går igennem den anden modstand. Så jeg kan lige kalde den her for. Jeg skal lige have valgt den passende farve. Vi siger bare, at det er R1. Og R2, der her. Så strømmen. Så strømmen igennem R1. Det er lige med, vi kan lige kalde den I1. Det er lige med spændingsfaldet, de her 12 volt. Det er med modstanden, 6 ohm, altså 2 ampere. Og tilsvarende strømmen i 2. Må så også være givet ved det samme, modstanden var lige stor. Og da modstanden er koblet, som de er, så vil strømmen på det her sted være summen af de to. Så samlet strøm. Det er så summen af den ene strøm plus den anden. Og skriver vi det ud, så har vi 2 ampere plus 2 ampere. Der er det, giver 4 ampere. Så langt så godt. Så nu har vi, at hvis vi har to modstande, der står i parallelt koblet, så kan vi lægge strømstyrkerne sammen, og vi er egentlig stort set færdige med opgaven. Vi kan så prøve at lave en lille udfordring af opgaven og sige, hvis vi nu i stedet for at have to modstande, kun havde en enkelt modstand, som jeg har tegnet her, hvor stor skal den så være
for at vi har samme strøm og spænding. Samme strøm og spænding. Og nu kender vi jo strømmen. Den var 4 ampere. Vi havde et spændingsfelt. Det var 12 volt fra tidligere. Og så kan vi så bruge Ohms lov, den her U lige R gange I, til at finde ud af, hvad man er. Og så vil jeg givet ved U delt med I. Og det var 12 volt. Og 4 ohm. Og så ender jeg med, hov, det var ikke ohm, det var ampere. Så ender jeg med at få en samlet modstand på 3 ohm. Og sådan kan man prøve at regne forskellige kredsløb igennem. Det viser sig, at hvis man har noget, der er koblet parallelt, lidt koblet modstand, så vil en forbindelse i stil med det her hvor man har en modstand 1 og en modstand 2 svare til en samlet modstand. Ja, efter følgende formel, nemlig 1 over R1 plus 1 over R2 lige med 1 over R. Og vi kan jo prøve med eksemplet fra før, hvor at vi havde to modstande på 6 ohm. Som så skal være lige med 1 over, og så den her ukendte størrelse. Og det kan vi prøve at regne lidt rundt på. Vi kan for eksempel prøve at gange igennem med R på den ene side, gange igennem med 6, eller gange igennem med R på begge sider. Så ender vi med at have R delt med 6 ohm, plus R delt med 6 ohm. Skal vi lige 1, og så bagefter gange vi igennem med 6 ohm. Så ender vi med at have R plus R lige med 6 ohm. Den størrelse her, det er 2R lige med 6 ohm. Og så må jeg så også have et R lige 3 ohm. Hvilket stemmer med det, vi havde før. Så hvis man tager to modstande og kobler den parallelt, så vil den samlede modstand være mindre end den mindste modstand. Det kommer også af den her formel. Den anden mulighed vi har, det er serielt koblet. Og her er ideen, at man tager modstandene og sætter efter hinanden. Så her har man den første modstand. 1, og så efter den har man den næste modstand, R2, og så er man færdig. Og hvis vi så skal prøve at finde en erstatningsmodstand, altså den modstand, der kan stå i stedet for de her to enkelte modstande, så får man en anelse lettere, fordi så har vi, at herovre skal vi lægge de to modstande sammen, og R1 og R2. Det vil så være lige erstatningsmodstanden. Så hvis de er koblet C, så skal de bare lægge sammen. Og hvis de er koblet parallelt, så er det de reciproke værdier, der skal lægge sammen. Så det er jo sådan lige et kort hint om, hvordan man arbejder med elektriske strømme og spændinger og modstanden.